Manchester City har fået gang i målscoring. Nu møder de så Swansea, som jo ellers har været lidt en prygeknappe her i... Det er de ikke mere. Det er de ikke mere, nej. Så hvordan bliver vi kloge på den her kamp? Jamen, de har pludselig fået tænder, Swansea, og det er jo godt for dem. Jeg så dem som stensikre nedrykker for en håndfuld runder siden. Så de er vågnet, og derfor skal Manchester City også op sig, og de skal formentlig score nogle gange for at vinde kampen her, for jeg kan godt se, Swansea kom på tavlen. Det er jeg nu ikke 100% sikker på. Jeg kigger bare på Manchester City. Jeg synes, der er spændende tilføjelser til deres offensiv. Gabriel Jesus virker virkelig, virkelig som, ja, måske løsningen. Han startede inden foran Aguero senest. Jesus har været løsningen for mange mennesker i løbet af årene. Så det... Han spiller med nummer 33 på ryggen, ved du hvorfor? Nej. Det er 33. Det var Jesus' alder, da han blev korsfæstet. Han er en virkelig, virkelig troende mand, Gabriel Jesus. Han kan meget vel komme på tavlen. Det er i og for sig underordnet for mig. Jeg tror, City scorer over 2,5 mål. Ja, jeg har jo fidus til hjemmeholdet. Jeg synes, de har lige sådan oppet sig her i de sidste par uger, så jeg kunne meget vel forestille mig. Jeg spiller faktisk samme spil, som jeg spillede, da de spillede i midtugen på Manchester City, nemlig at de allerede fører ved pausen og også vinder kampen, så 1-1 halvleg fuld tid. Jeg peger på, at begge hold kommer på tavlen. Paul Clement har åbenbart fået gjort et eller andet ved dem i offensiven også, fordi uanset hvor skrøbelig Liverpools defensiv en gang imellem kan være, så er det altså stærkt at score 3 mål på Anfield. City har scoret i alle hjemmekampe i den her sæson. De har også indkasseret i 9 af de seneste 10 hjemmekampe. De her to har allerede mødt hinanden 2 gange i den her sæson. 2-1 og 3-1 til Manchester City. Dermed har begge hold været på tavlen i de seneste 7 opgør mellem de her to. Sådan som begge hold spiller, der er det et rimelig sandsynligt scenarie igen. Begge hold scorer. Sådan, så det betyder altså mål, når Manchester City altså møder Swansea.